Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Vagabond. Her er fag en rigtig smart støvle lavet den her flotte grå farve. Den er lavet på en lidt slankere liste, så den har sådan et flot smalt udseende, når man får den på. Så har man den allerbredeste fod, er det ikke lige den her, man skal vælge. Man kan stramme den til herop, og den går lige lidt højere op end en sko. Sålerne er helt lyse såler, bløde og fleksible og dejlige at gå i. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.